En dag i stallen. Så jeg starter med at tage den her trøje fra kanten. Eller? Ja. Nu skal den her video heller ikke handle alt for meget om, at jeg er herhjemme. Så vender tilbage, når jeg er ude i stallen. Lige lave en information, om jeg ikke kommer til at snakke ude i stallen, for det er sådan lidt pinligt, når der er andre mennesker. Altså med mindre, der ikke er andre mennesker. Så ja, vender tilbage, når jeg er derude, så den her video ikke bliver alt for lang. Det var en meget